Carsten, min ven. Godt at se dig. Ja, man kan godt lige fremsige lige i morgen, jo. Alibaba. Hvad? Får du solgt nogle perker i, eller hvad? Nå? Hvad har du gang i, Carsten? Jeg har sgu da betalt for den her uge. Hvor er din søster så og gemmer sig, hva'? Jamen, er hun ikke hos dig? Nå, ja. Ved du hvad, hun er ude at løbe. Ja, hun er begyndt at træne. Det er simpelthen for din skyld, Carsten. Ja, det er godt med dig, Mohammed. Men ser vi noget til det? Nå? Nu er jeg ikke helt med. Hva? Jeg er Mohammed. Fortæller I nogensinde jeres piger om noget det frak derovre? Hva? Jeg mener, vil I overhovedet noget, som helst om at dreje sig om? Hva? Ja, for jeg får aldrig en skide, jo. Hvor er du? Gennem os en lille bit der.